Ja, her er en video, hvor jeg viser, hvordan jeg bager surdejsrugbrød. Det er rugmel selvfølgelig, og rugkerner, solsikkekerner, hørfrø, græskarfrø, lidt sirup og lidt salt, og så selvfølgelig noget surdej og noget vand. Vandet, det luner jeg lige i en kedel, så det er sådan håndvarmt. Og det gør jeg for at få surdejen startet godt op. Surdejen har stået en uges tid i køleskab fra sidste gang jeg bagte rugbrød. Det passer cirka med, at jeg bager rugbrød en gang om ugen. Inden jeg sætter surdejen i køleskab, der får den lige lov at stå ved stuetemperatur og hæve til cirka dobbelt størrelse. Det viser et billede af lidt senere. Men første omgang blander jeg vand og surdej og rugmel. Og så skal jeg huske, når jeg har blandet det, lige at tage den surdej fra, jeg skal bruge til næste gang. Jeg har efter forskellige forsøg er jeg nået frem til, at det egentlig bare er nemmest at bruge min rørmaskine. Dejens konsistens er sådan lidt grødagtig, så rørmaskinen kan sagtens håndtere det. Og her tager jeg så surdej fra til næste bagning. Det er cirka 100 gram surdej, men det gør altså ikke så meget, om det er 80 eller om det er 120 gram. Og så har jeg lige sådan en lille gummibånd på, så jeg kan holde øje med, hvor meget det hæver. Men som sagt, det vender vi lige tilbage til. Og så kommer jeg kerner og salt og sirup i. Jeg har også nogle gange kommet lidt krydderier i. Det kunne være allehånde og fennikel bruger jeg også nogle gange. Men de fleste gange er det bare uden noget tilsætning af nogen slags udover salt. Der er 200 gram rugkerner, og det kan både være skårne eller knækkede. Så er der 50 gram solsikkekerner, cirka, og 50 gram hørfrø og 50 gram græskarkerner. Det er sådan en god blanding, synes jeg i hvert fald. Mængder af vand og mel og rugkerner prøver jeg at gøre ret præcis fra gang til gang. Det er 600 gram vand og 500 gram rugmel og 200 gram rugkerner. De øvrige kerner tror jeg ikke gør så meget i forhold til konsistens, for det er begrænset, hvor meget af de suger af vand. Så at man lige rammer 10-20 gram forkert med det, det går nok. Jeg bruger mørk sirup. Det er nu ikke mit indtryk, at den egentlig bidrager så meget med farve til rugbrødet. Rugmelen, den skifter til sådan en brun farve, når den bliver bagt, selvom den ser lidt grå og kedelig ud, når den er våd og ubagt. Men jeg synes, den mørke sirup, den giver sådan lidt melasse malt smag til brødet, som jeg godt kan lide. Selvom det er en slip let form, så kommer jeg alligevel lidt olie i, og det er ikke så meget for at være sikker på, at rugbrødet kan forlade det, men det er egentlig mere for lige at give rugbrødet sådan en sådan en olieret skorpe, når den er færdig med at blive bagt. Der er cirka 1500 gram dej.
kan se senere i videoen, så er der lige knap 1400 gram færdig rugbrød, når det er bagt. Så der forsvinder alligevel lidt over 100 gram vand i forbindelse med bagningen. Det tager 2 dage at bage sådan et rugbrød. Jeg laver dejen og sætter rugbrødet over, han er sagt, i form den ene dag, og så lader jeg den stå og hæve til dagen efter. Cirka en 10-12 timer. Hvis det bliver nødt til at stå lidt længere, så kan jeg stille det koldt natten over for eksempel, og så kan jeg tage det ud næste dag, hvis jeg først har tid til at bage om aftenen næste dag. Men en 10-12 timer, og jeg plejer bare at stille det ind i den kolde ovn, så kan det bare stå der. Der er sådan en ensartet temperatur og ikke noget træk eller noget. Der kommer lidt vand på for at få græskarkernerne til at hænge fast, og så lægger jeg ellers lige et låg på. Og i det tilfælde her kunne I se, det var bare en brædpande, jeg har, der lige passer henover. Det der, det er så surdejen, jeg har taget fra, og sådan ser den ud dagen efter. Der er den hævet til cirka dobbelt størrelse. Brødet er lige knap hævet til dobbelt størrelse, og det tror jeg, det er fordi, der er salt i, så går det måske lige knap så stærkt, men det er vel hævet omkring 30%. Når jeg så bager, så starter jeg med at varme ovnen op til 240 grader, og så bager jeg rugbrødet i 8-10 minutter, uden låg på. Det gør, at det holder formen i resten af bagningen, ellers kan det godt falde lidt sammen. Så skruer jeg ned på 175 grader, og så bager jeg det 45 minutter med låg på. Og så tager jeg låget af, og så bager jeg det en halv time mere, også ved 175 grader. Og så plejer det at være færdigt. Og jeg tjekker altid lige med termometer. Jeg skal gerne lige op omkring de der 98 grader i kerntemperatur, for at være sikker på, at rugbrødet er gennembagt. Og det er det. Så det er færdigt. Så skal brødet ud og køles af, og jeg lader det som regel lige stå nogle timer pakket ind i et klæde, som regel et viskestykke. Så gør det sådan, at det stadigvæk er, altså bevarer fugtigheden. Og, ja. Der kan I se cirka de der 1400 gram tilbage. Normalt venter jeg med at skære brødet til dagen efter, men til jer for den her film, så skærer jeg efter et par timer, og det gør jo, at det er en lille smule klædt, men endeskiven kan vi som regel altid skære, men jeg vil ikke skære mere i brødet før dagen efter. Og så sådan en endeskive, det er lun endeskive med lidt smør på, det er jo belønningen til bageren. Det der, det er min favorit opbevaring af rugbrød. Sådan en gammel Tupperware rugbrødskasse. Tak fordi I kiggede med.